Hej så alle sammen, og rigtig hjertelig velkommen til endnu et nyt afsnit af Daily Life. Simpelthen, vi skal lave nogle flere YouTube-videoer i dag. Og vi skal også klare alle de her ting, så vi kan få nogle flere penge. Som I kan se, så har jeg 7.400 i min pung, og jeg har 1.600 på min bankkonto. Jeg har lige hurtigt været oppe og forlænge mine dage med hensyn til den her lejlighed her, som jeg har. Og nu er vi altså helt op på 628 timer. Så det er rimelig godt. Så den har vi rigtig, rigtig lang tid faktisk. Har vi noget? Ui, vi har faktisk nogle ting herinde. Det kan være, at vi bare lige skulle tage alle dem her med, og så kan vi lægge cookies der derinde, for dem får vi nok ikke rigtig lige brug for. Yes, sådan der. Kunne vi egentlig noget andet? Vent, der er kommet noget, der hedder eBay. Hvad i alverden er det her? Kommer snart Converse? Jamen det har jeg. Nå, så kan jeg sælge ting. Okay, cool nok. Så sælger vi da lige min... Næ, jeg gider da ikke sælge min Converse. Kan jeg sælge dem? eBay. Nej, det kan jeg ikke sælge. Okay, jeg kan kun sælge min Converse. Nå, men dem vil jeg altså gerne beholde, fordi jeg har jo ikke rigtig de andre sko, som er særlig pæne, fordi de der ledersko, de er ikke så pæne. Men vi skal altså snart have fået råd til at købe nogle Yeezys, fordi det er altså ret stilet at løbe rundt i sådan nogle mega dyre sko. Det er ikke rigtigt, fordi de sådan... Altså, jeg vil ikke rigtig mene, det var så mange penge værd, men ja, de er ret cool at løbe rundt med. Men så er der også det her hackforums. Og hvad er det? Okay, vi har ikke den der. Tjener 10.000 i sekundet, det er skide nemt. Tryk 900 for at købe guide. Skal vi prøve at købe den, eller hvad har vi ellers? Tjener 5.000, det er så nemt. Pris 800. Skal vi prøve at købe den? Den køber vi. Okay, det var scam. Så vi mistede 800, det var ikke så godt. Er der andet? Hvad har vi mere? Den der, det ved jeg ikke. Den er ret dyr. Skal vi ikke prøve at se, om der er en, der er billigere? Næh, jeg har købt dem alle. Jeg ved ikke. Jeg har også bare lidt på fornemmelsen, at det er scam. Åh, jeg ved det ikke. Skal vi prøve? Lad os prøve. Ja, okay. Det var scam. Så rip. Vi mistede lige rimelig mange penge. Nå, men så har vi i hvert fald også prøvet dem alle sammen. Så nu ved vi, hvad for nogen, der er scam, og hvad for nogen, der ikke er. Fordi nu har vi ligesom prøvet dem alle, ikke? Okay. Hvad er det egentlig, vi kan herinde? Der er ikke rigtig noget, vi kan, er der? Nej, ikke rigtigt, det er bare et køkken. Okay, jamen i hvert fald så tænker jeg, at vi skal prøve lige at klare de der forskellige ting, som der er hernede. Der er jo både den der mission, der er deroppe, og så er der jo parkouren, som vi lige nailede i sidste episode, hvor vi klarede den rigtig, rigtig nemt. Og jeg tvivler lidt på, at vi kan gøre det igen, men ja, okay, vi har allerede failet der. Ja. Så laver vi det bare i second try, det er også fint nok. Nå, okay, nej. Prøv at høre. Det er lige så snart, jeg har fundet ud af det. Det er, når jeg siger det i min video, at nu gør vi det lige sådan i first try. Det er altid, når jeg siger det i videoerne, så fejler jeg first try. Men hvis jeg bare sådan hopper ud i det, og hvis jeg ikke snakker om det, eller noget som helst, så har jeg faktisk en tendens til at klare den. Og jeg var faktisk tæt på det. Nå, men jeg må vel bare lade være med at sige, at jeg prøver at klare den sådan i first try, eller sådan noget. Jeg må bare lade være med at nævne first try, når jeg laver parkour. Fordi... Så ellers så går det galt. Men ja. Kan vi ikke lige klare den? Nu skal vi gøre os lidt gode her. Der er ingen grund til at løbe sådan hurtigt igennem den. Hvis vi kan være gode, og så gør det lige lidt langsommere måske. Okay, nu skal vi koncentrere os. Kom så. Yes. Og så lige det her. Det kan vi godt. Kan vi ikke? Jo, sådan der. Perfekt. Højre klik. Ka-ching. Penge. Okay, lad os lige forklare den her mission heroppe, fordi det er det der, hvor vi skal ind på diskoteket igen. Lige at tjene nogle penge ved at stjæle noget. Er det det samme, man stjæler hver gang? Du er godt nok tørstig, hvis det er det samme, var. Ja, nogle drikkevarer. Du er godt nok en tørstig dreng, var Asger? Ja, men det er også rimelig varmt her i øjeblikket i Danmark, så det kan jo godt være derfor, at du er lidt tørstig. Hvem ved? Men hvis det er, så bor du jo også lige ovenover en energidrikbutik. Men det må han da selv om. Lad os lige hurtigt, så løber vi der bare ind og drikker sådan en energidrik. Det er jo nemt, det gør livet nemt. Og så skal vi drikke den, og så løber vi lige hen til til hvor vi skal, hvor vi kan stjæle. Sådan der. Og du. Vi løber hurtigt forbi, fordi jeg selv opdager de os ikke. Åh nej, nu har vi ikke energidrik mere. Mission klaret. Ja tak. De ser os ikke. Okay, der var også en anden en, der var til at aflede deres opmærksomhed. Okay, så dem klarede vi der. Nu har vi faktisk tjent 1.000 ind på alt det, som vi lige har lavet. Nej, vent, vi fik 400 fra den anden. Nu får vi lige 500 fra den her. Okay, hvis vi lige kan finde personen. Frederik. Jeg ved ikke, jeg synes ikke, jeg har afleveret til Frederik før. Er det bare mig? Det ved jeg ikke, om jeg har. Det kan godt være, jeg ikke har det.
Nu må vi lige se. Der er også nogen, der skrev i min video, altså i min sidste episode, at jeg skulle lade være med at tage til den anden by for at sælge. Jeg tror, hvis jeg skulle tjene på det, så skulle jeg sælge 3 fiskestænger, og så havde jeg tjent ind på det. Ellers så ville det være spild af penge at betale en taxibillet. Så det må jeg lige hurtigt. Ja, det må jeg. Oj, det her. Her har jeg været, det er rigtigt. Sådan der. Det var så lidt. Du må hygge dig. Hej, hej. Men som sagt, så var der en, der sagde, at hvis jeg skulle til den anden by, så kunne det ikke betale sig, hvis jeg bare købte en taxibillet uden at sælge 3 fiskestænger. Fordi ellers så ville jeg miste penge på det. Så nu tænker jeg, at vi tager over til den anden by. Og, nej, vi skal lige køre sådan en. Den der taxa, shoppebyen. Yes, vi er her. Halløj. Og så kører vi i taxi. Fordi så skal vi nemlig lige have solgt nogle af de der fiskestænger. Tænker jeg. Fordi det tjener vi gode penge på. Hvorfor løber... Er det Jesus, det der? Det er Jesus, mand. What? Rich kid. Og du løber bare... Du har ikke nogen sko. Nej, det er selvfølgelig også helt okay. Men ham der. Wow. Ej, han har to... Nej, det er dem, han havde på. Jeg troede godt, han lige havde to par. Okay. Nå, jamen, fair nok. Ja, det må man da godt nok sige, hva'? Send din solgte vare. Ja, sådan der. Vi har solgt en fiskestang. Nej, vent, der er lige blevet betalt $200 til min firmakonto. Så det vil jo egentlig sige, at nu hvor vi lige har solgt en fiskestang, så... Nå, det er jo fordi... Nej, vi kan sælge den for 200. Nå, det må være uger, han mente så, hvis man sælger... Fordi det koster jo 125. Jeg ved det ikke. Det koster 125 for en taxibillet. Så hvis vi skal herover, så skal vi tjene 125 eller mere. Og i og med, at vi sælger en fiskestang for 200, så har vi allerede tjent den på en fiskestang. Så det var nok det, han mente. Men vi vil gerne faktisk have nogle licens til noget, licens til noget af det andet, tænker jeg. Så skal vi ikke... Hvad er det, vi har på vores firmakonto? Okay, vi tilføjer lige lidt. Bum. Ja, vi kan bare lige tilføje lidt, ikke? Så. Jeg ved ikke lige, hvor tager den fra? Punkt eller bankkonto? Bankkonto, okay. Hvad har vi nu? 1600. Skal vi... Nej, det kan vi godt. Så kan vi købe den her. Bum. Så har vi lige den der licens til læderskoene. Og så kan vi... Okay... Det tjener vi 150 på per styk. Det vil sige, at vi køber dem for 200, og så sælger vi for 350, ikke? Ja, der er cooldown, det ved jeg godt. Hvor meget har vi tilbage? Du har 0, 0, 0. Okay, tryk for at bestille et par. Der er ikke nok penge. Nå ja, det er på firmakontoen, pengene de skal ligge. Nå, men ved jeg, så overfører vi lige alt, hvad vi har på vores bankkonto. Du har ikke... Nå, ja, okay. Vi har 900 nu. Okay, sådan der. Så kan vi nemlig købe 1, 2, 3, 4, 5. Vi kan ikke købe 5, vi kan købe 4. Så står den der. Og så skal vi ikke tage tilbage nu, fordi det vil være spild af penge. Så vi må købe over, eller vi må ikke købe over. Vi må gå over, vi må hoppe over, simpelthen. Det er det, man gør i Minecraft. Man hopper jo, når man løber. Eller, ja. Så kan vi måske løbe herover, og så kan vi lige... Hils på den her flinke McDonald's-medarbejder. Og så kan man desværre ikke købe burger, så vi køber noget pizza, tænker jeg. Fordi så kan vi nemlig sætte os over på caféen og hygge os lidt med det. Og så lade som om, at vi har en kæreste, eller vi er på date, eller sådan noget. Fordi i virkeligheden, så er jeg mega ensom. Men i Minecraft, der kan alt ske, så vi kan bare lade som om, vi har en kæreste. Okay, det lød slet ikke ensom på nogen måde. Ej, vil du være min kæreste? Ja, du vil gerne være min kæreste. Ja, værsgo, du må godt få et stykke pizza. Værsgo. Ja. Se, jeg behøver ikke engang lade som om. Jeg har da masser af... Anders and. Ja, værsgo. Du må også godt få et stykke pizza. Ikke også? Hvad så? Hvad er dine fritidsinteresser? Det lyder spændende. Jeg går nu. Farvel. Nu gider jeg ikke mere. Det var ikke ham der havde Jesus, vel? Nej, okay, hvis det var, så gad jeg nemlig godt at være på date med ham. Men nu hvor det ikke er, så... Nej, det gider jeg ikke. Men i hvert fald, så tænker jeg lige, at vi venter på penge. Eller vi venter på vores firma. Og så kan jeg vende tilbage lige om lidt, hvor vi har fået solgt nogle varer. Så det gør vi. Woohoo! Okay, så jeg tror altså, jeg forstod, hvad ham der nede i min kommentar, han mente med, at man... At altså, at det kunne betale sig at tage over for $125
hvis ikke man tjente 125 dollars. Det han mente, det var, at hvis man prøver at se her, det koster jo 50 dollars at købe et ur, og så sælger vi det for 80. Og det vil altså sige, at vi tjener 30 dollars per gang, vi sælger et ur. Så det vil altså sige, at hvis vi skal have ure til, at vi tjener over de 125, det koster at tage over, så skal vi sælge sådan 4 uger eller sådan noget. Så, eller faktisk 5. Vi skal sælge 5 uger. Men hvis det er fiskestænger, der koster det jo 125, og vi sælger for 200, så det vil altså sige, at vi tjener 75 dollars per gang, vi sælger en fiskestang. Og der er det altså kun to gange, vi skal sælge, altså to fiskestænger, for at vi har tjent vores billet ind igen. Og med lædersko, så er det bare et par lædersko, og så har vi tjent sådan over, hvad det koster at tage over. Giver det mening? Det håber jeg, det gjorde. Og vi har lige solgt et par lædersko, har vi ikke? Jo, det har vi. Sådan der. Hvad har vi så? Nu har vi saldo 800, og vi har stadigvæk, prøv at se, vi har stadigvæk to af dette produkt liggende. Så det er jo meget godt egentlig. Men jeg tænker, som I kan se ude ved, altså ude i højre hjørne, så har jeg jo de der 6.700 af min pung. Og det er jo lidt dumt. Fordi man får jo renter af at have dem i banken. Så jeg tænker, at vi lige hurtigt løber tilbage, og så ligger vi dem i banken. Det vil nemlig være, det vil måske være en meget god idé. Jeg tænker lige, kan vi ikke lige købe sådan en her? Hej Soda, jeg tager lige en energidrik. Du må hilse. Ses. Hvor var det, vi skulle ind? Vi skulle i banken, det er rigtigt. Sådan der. Boom. Vi skal indsætte penge, og så indsætter vi bare dem alle sammen. Fordi vi er lige glade. Vi skal bare have renter. Så vi lægger det hele i banken. Og hvornår kan var det det hele? Nu kan jeg ikke lægge mere ind. Jo, okay, det er fordi jeg ikke har mere. Yes. Okay, så nu har vi lagt alle de penge i banken, og du burde vi meget gerne snart få renter. Det håber jeg i hvert fald vi gør. Og ja, så tjener vi nogle penge på det. Så det er jo rigtig lækkert. Jeg ved ikke, er det der tog stadigvæk i stykker? Fordi jeg synes ikke rigtig, jeg har hørt noget om det. Det er stadig kørt, eller hvad? Døren står stadig åben. Der er ikke nogen arbejdere derinde, eller nogen togchauffør, eller noget som helst. Der er bare nada. Nej, okay. Jamen, jeg synes bare, det har stået stille rimelig lang tid nu. Det må da snart køre til en anden by, eller noget. Altså, de her borgere her, de ser jo helt fordrøftet ud, eller hvad man, ja, de ser helt forvirret ud, fordi de ikke rigtig har været ude for de her terræn, eller den her by her ovenover os. Ikke også? Du er ret forvirret, er du ikke? Ja, det er du. Det er godt. Hvad med dig? Er du også lidt forvirret? Du ligner en, der er forvirret. Ja, det er du. Ja, det er en sørgelig verden, vi lever i. Men altså, det, ja, jeg ved det godt. Ja. Ja. Det er træls, hva'? Men så må vi hellere gå ovenpå. Kommer du med? Ja, det gør du da. Ja, så kom. Så kom. Men i hvert fald, så tror jeg, at den her video, den er ved at være slut. Så jeg vil meget gerne sige tusind tak, fordi at I har set med. Jeg håber selvfølgelig, at I har nydt videoen. Hvis I har, så smid endelig et like. Det vil gøre mig glad. Og så smid en kommentar. Og så håber jeg bare, at vi ses i en anden video. Kan I have det godt, til vi ses igen. Hej hej. Guys, jeg ved ikke, jeg tror snart, jeg laver sådan en af de der Snapchat Q&A's. Hvis der er stemning for det, det ved jeg ikke, om der er. Det må I gerne skrive ned i kommentaren, hvis der er stemning for det. Men i hvert fald, så vil jeg råde jer alle sammen til at adde min Snapchat, fordi så lige pludselig...